Opgaver. SIND afholder ca. 13 forskellige kurser om året. 1 online-kursus for nye frivillige, 3 generelle kurser in real life for alle frivillige, 5 kurser in real life for særlige frivillige grupper, 4 online-kurser for særlige frivillige grupper. Hidtil har sekretariatet udført de fleste administrative opgaver. Jævnfør Levit vil indførelse af ny teknologi påvirke de opgaver, som SIND laver i forhold til at afholde kurser for de frivillige organisationer. Det vil for eksempel blive muligt at inddrage flere i opgaveløsningen. Her ses nuværende og fremtidige opgaver. Billedet giver et forsimplet estimat over SINDs nuværende og fremtidige opgaver i forhold til at afholde kurser. Fremtidige opgaver. Fase 1. Digitale kursusmaterialer på hjemmeside. Målet er, at de kurser, som SIND allerede afholder, skal kunne genbruges og på den måde nå ud til flere på en økonomisk bæredygtig måde. Samtidig skal det være muligt at afholde kurser spontant, uafhængig af tid og sted. Altså et opgør med en traditionel tilgang, hvor kurser først kan afholdes, når man kan samle 18 personer, der endvidere skal have rejsegodtgørelse med videre. Desuden kan digitale kursusmaterialer understøtte en recovery-orienteret tilgang, hvor kursisterne har initiativet i undervisningen. Dette sker, når kursisterne har mulighed for selv at bestemme, hvornår, af hvem og hvordan de ønsker støtte til læringsprocessen. Herunder også, om støtten skal foregå online eller i det virkelige liv. Groft sagt vil det fordre følgende ændringer i SINDs nuværende opgaver. Forberedelse af kurser. Underviseren kan målrette præsentationer til selvstudie og supplere med kildelister. Alternativt kan en IT-kyndig sætte eksisterende materialer op. Se eksemplet med personlige statements. Det er det her eksempel her. Det her materiale er fundet og samlet fra 3 forskellige websider på PIRN-partnerskabets hjemmeside. Her er VR-visning, selve opgaven, lidt oplæg fra noget kursus, og så en masse tekst. Gennemføre kurset. Ved at filme, optage lyd, indsamle opgavebesvarelser og evalueringer med videre under kurset, kan materialerne for forberedelsen suppleres med yderligere multimedier. Det vil kræve kendskab til redigering i relevante programmer. Til gengæld vil efterfølgende kurser kunne afholdes som både e-learning og IRL-kurser af mindre hold, hvor frivillige i højere grad vil kunne gennemføre formidlingen, f.eks. ved bestyrelsesmøder eller som digitale besøgsvenner med videre. Kursusmaterialer på web kræver kendskab til redigering af hjemmesider, herunder forståelse for design og funktionalitet. Man kan eventuelt søge nogle fondsmidler. Vellivforeningen har for eksempel en pulje, der hedder Implementere og udbrede allerede velafprøvede metoder og værktøjer, som blandt andet kan søges af NGO'er. Fase 2. Implementere Microsoft 365 og Teams. Teams er i dag Microsofts hurtigst voksende produkt og indeholder en stor del af de funktioner, som er vigtige for et effektivt intranet. I forhold til SINDs nuværende hjemmeside intranet er Microsoft-platformen et velafprøvet værktøj. Teams kan f.eks. erstatte Zoom ved videomøder og hjælpe med at udføre følgende opgaver på en mere effektiv måde. Udbyde kurser, tilmelding og afbud, videresende kursustilbud, gennemføre kurset, altså via Teams, indsende rejseafregning, behandle rejseafregning og meget andet. Implementeringen af Microsoft 365 og Teams kan foregå gradvis og sideløbende med analog opgaveløsning, så ingen påtvinges teknologien. Omvendt vil implementeringen starte en digital kompetenceudvikling af hele organisationen og gøre det muligt at inddrage flere i arbejdet med at udvikle kursusmaterialer. Administration af Teams fordrer en professionel systemadministration. Fase 3. Implementere LMS. LMS 365 er det første og eneste læringsform
platform, som er fuldt integreret i Microsoft 365 og Teams. For SIND, der leverer kurser til frivillige og formidler oplysning om psykisk sundhed, kan LMS hjælpe med at strømline kursusadministration, muliggøre online-læring, administrere ressourcer, spore frivilliges fremgang, facilitere interaktion og sikre fleksibilitet. LMS bidrager også til rapportering, analyse, sikkerhed og fortrolighed, hvilket samlet set gør læringsprocessen mere effektiv og tilgængelig. Perspektivet er desuden, at SIND kan tilbyde professionelle kurser, der kan supplere kommuner og regioners indsats. I kan se, LMS er simpelthen bare en del, der bliver sat oven på selve Microsoft Office-pakken. Personer. SIND har ca. 500 frivillige med meget forskellige uddannelsesmæssige og erhvervsbaggrunde. Fælles er, at de sandsynligvis har en stærk interesse for psykisk sundhed. Mange har personlige erfaringer med psykiske udfordringer eller ønsker at støtte andre i deres psykiske velbefindende. En frivillig indsats kan være en vej til recovery og øget mental sundhed. SIND tilrettelægger derfor den frivillige indsats, så der så vidt muligt er opgaver til alle. SINDs kursister er derfor en meget broget forsamling, og det kan være svært, hvis ikke umuligt, at imødekomme alles behov i en traditionel kursussituation. Alligevel er der generelt stor tilfredshed med SINDs nuværende kurser hos deltagerne. Det er vanskeligere at vurdere effekten for organisationen, da der ikke findes evalueringer af kursisternes reelle læringsudbytte. Der sker store teknologiske og strukturelle ændringer i samfundet, som SINDs frivillige skal navigere i og tilpasse sig. Det er vigtigt, at vi omfavner disse, hvis SIND vil bevare sin indflydelse og relevans. Hvis SINDs frivillige skal tage ejerskab for teknologien, er det nødvendigt, at de involveres, og der tages hensyn til deres specifikke behov og kontekst. Processen med at udvikle digitale kursusmaterialer tilgodeser netop involvering ved at frivillige kan deltage med ekspertviden i forhold til indhold, og teknologinørder kan bidrage med det tekniske i et ligeværdigt arbejdsfællesskab. Noget helt andet er, at mange af de psykisk syge, som gerne vil skabe meningsfulde frivillige jobs til, har en krøllet hjerne, der egner sig perfekt til at arbejde med teknologi, herunder multimedier, som kursusmaterialer består af. Struktur. Implementering af ny teknologi vil gøre det muligt at inddrage flere personer i opgaveløsningen. SINDs nuværende kursusfunktion er organiseret som et udvalg under hovedbestyrelsen. Der er tilknyttet en sekretær fra sekretariatet. Udvalget udarbejder forslag til kurser. Når disse er godkendt af hovedbestyrelsen, står udvalget for gennemførelsen. I praksis er det sekretæren, som udfører de administrative og enkelte undervisningsopgaver. Det er muligt at gennemføre opgaver fase 1 inden for den nuværende struktur ved at engagere undervisere til de eksisterende kurser, som kan levere et selvinstruerende digitalt kursusmateriale efter kursusafholdelsen. Det her, det er den nuværende organisering, og kursusudvalget ligger her. Potentialet. Men der kan opstås endnu større fordele ved at skabe en struktur, der involverer flere frivillige i arbejdet, hvor der er fokus på at udvikle digitale kursusmaterialer sammen, modsat nu, hvor undervisersekretariatet gør det for dig. Der ligger et paradoks i, at underviseren ofte lærer mere end kursisterne på grund af forberedelsesfasen. Derfor ligger der et kæmpe potentiale for både den enkelte psykisk syge og for organisationen i at strukturere undervisningen på en anden måde. Ved hjælp af digitale kursusmaterialer kan alle inddrages i forberedelsesfasen. Samtidig kan kursusmaterialerne nedbrydes i så små moduler, at alle vil kunne undervise ud fra dem. Så vil SIND pludselig kunne tilbyde kurser af 5, 15, 30 minutters længde, hvilket vil imødekomme de behov, som mange sårbare frivillige har for at aktiviteter nedbrydes i mindre enheder. Kurserne vil samtidig kunne tilbydes lokalt på rette tid og i nærmeste udviklingszone. Det foreslås derfor, at den nuværende kursusfunktion på sigt
ændres til en landsdækkende aktivitet, der refererer direkte til hovedbestyrelsen. Det er så demonstreret her i det her diagram. De mange nye røde funktioner på organisationsdiagrammet er ikke udtryk for et tilsvarende antal personer, men illustrerer, at kursusaktivitetens primære opgave bliver at sikre samarbejdet mellem de forskellige funktioner, så den viden, der allerede er i SIND, opsamles og videreformidles på en let tilgængelig måde. Ved at formalisere samarbejdet på tværs i SINDs organisation styrkes sammenhængskraften gennem nye sociale netværk, større tillid og dermed handlekraft i forhold til at styrke en kultur med hjælpsomhed og hensyntagen til de svageste borgere. Et tættere samarbejde med lokale SIND og recovery-skoler kan være med til at løfte mindre og sårbare lokale afdelinger, udover det åbenlyse samarbejde omkring at formalisere udbredelse af eksisterende kursusmaterialer om f.eks. psykisk sundhed og recovery. Omverdenen kræver forandring. De teknologiske og strukturelle ændringer i samfundet stiller krav til SIND om forandring, og det er blevet vanskeligere at være frivillig. Man skal f.eks. forholde sig til GDPR og hvidvaskerlovgivning bare for at søge midler til et mindre arrangement. Psykiatrien halter, og der er et stigende antal mennesker, som har behov for SINDs aktiviteter. Samtidig har SIND vanskeligt ved at rekruttere nye frivillige. Unge frivillige er mere læringsorienterede og forventer, at de som frivillige kan lære mere om det, som de arbejder med i deres daglige lønnede arbejde eller på deres uddannelse. Hvis SIND vil rekruttere unge, bliver vi derfor nødt til at være et moderne tilbud til efterlevelse. Er vi det? Hvordan går det for eksempel med at arbejde recovery-orienteret i SIND? Gør vi det? Så lige kigger på den her. Konstruktiv udvikling, forandring, recovery osv. kræver 3 ting. Uddannelse, uddannelse og uddannelse. Implementering af digitale kursusmaterialer kan være næste skridt på vejen, for at SIND bedre kan imødekomme de teknologiske ændringer i samfundet. Hvad koster det? På kort sigt. Digitale kurser på hjemmesiden. På kort sigt vil det koste ekstra at gøre eksisterende kursusoplæg selvinstruerende, også selvom man inddrager frivillige til at udvikle multimedierne. Det vil kræve ekstra uddannelse i brug af både præsentationsprogram og øvrige multimedieredigeringsprogrammer. Implementering af Microsoft 365 og Teams vil kræve ekstra kurser i brug af programmerne. Licens og installering vil i princippet være gratis, men driften bør forestås af en professionel systemadministration. Implementering af LMS 365 kræver Teams jævnfør overstående. Licensen for de første 50 brugere er på ca. 20.000 kroner per år. Enhedsprisen bliver væsentligt billigere, jo flere brugere. På lang sigt vil omkostningerne ved at gøre kurserne selvinstruerende opvejes af besparelser på instruktørtid. Implementerede kurser kan nå en større målgruppe uden ekstra omkostninger, og selvinstruerende kurser fremmer fleksibel adgang, hvilket øger frivilliges engagement. LMS 365 forbedrer over tid læringsoplevelsen og administrationen af uddannelsesprogrammer. Jo flere brugere, desto mere økonomisk rentabel bliver licensomkostningerne. Implementering af teknologi kræver en gradvis kulturændring. Langsigtet succes afhænger af kontinuerlig uddannelse og support for at sikre fortrolighed med teknologien. Over tid kan teknologierne bidrage til at hæve kvaliteten af kursusmateriale og arbejdsprocesser, hvilket kan styrke SINDs omdømme og resultater.